Vi skal finde konstanten a og konstanten b i en lineær funktion. Konstanten a findes ved at bruge formlen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi har et eksempel, hvor vi har taget to koordinater i koordinatsystemet. Det ene hedder 2,3 og det andet hedder 3,4. Så tager du dine y'er i begge to. Den hedder så 4 minus 3 divideret med x'erne, som er 3 og 2, så det vil sige 1. Og så hedder det 1 divideret med 1, og det giver lige mening. Så skal vi finde konstanten b, og den finder du ved at bruge formlen, der hedder b lig med y1 minus a gange x. Vi sætter tallene ind i formlen, og den hedder 3 minus parentes 1 gange 2 parentes slut, og det giver 1. Så har vi en formel, der hedder y er lig med 1x plus 1. A, det står for hældningskvotienten, og b, det er skæring med y-aksen.